Kom med mig i dag, fordi i dag det bliver en ret vild dag. I dag så starter vi med en lille forestilling i København. Og så skal vi senere videre til Cirkus. Og ja, vi starter med at stille op. Bare følg med, det kommer til at gå stærkt i dag. Så til første forestilling, på med tøjet og ind foran publikum. Jeg og Charlie, vi hygger os. Og så videre til næste forestilling. Så skal vi afsted. Hurtigt ud i bilen og mod Cirkus. Jeg tager lige en mad med på vejen til lige bort fra det her klip her. Det er ikke kønt. Så er det backstage i Cirkus, og så skal vi lige gøre klar. Der er andre ting backstage. Vi skynder os videre. Nu har jeg gjort klar, og så skal vi bare ind i managen og underholde de fantastiske mennesker, der kommer og besøger os i Cirkus Baldoni. Vi starter med startnummeret med masser af cirkusartister, sang og ballade. Vi laver lidt sjov backstage. Vi har det altid hyggeligt. De dygtige artister, de hopper, de springer, og så bliver det ballade igen. Så skal vi videre ind i managen igen og præsentere de næste numre. Og jeg skal selvfølgelig også synge lidt til nogle af artisterne, mens de svinger rundt op i loftet. Nogen så slet ikke skyggen af mig, men her er den. Og så, der fik han mig igen. Jeg får lige 5 lavkager i hovedet der, og så fik jeg da også lidt dessert. Videre igen i programmet, og så siger vi farvel til publikum, og så videre igen i bilen, og videre til næste job. Woohoo! Hey. Og så underholder vi lige til en 70-års fødselsdag med Bamse og alle de danske legender. Det blev da hyggeligt. Og så hjem og i seng, så blev klokken der vist også midnat. Godnat og sov godt. Tak for i aften. Godnat.